Goddag alle sammen, og velkommen til endnu en episode af aftenens første drikker du seriøst igen? Nej. Aftenens første spørgsmål kommer fra Ida Lillekær. Lillekage? Ikke Lillekage. Lillekær. Lillekage? Ikke en Lillekage for fanden. En Lillekær. Lillekage. Du bliver bare ved med at sige Lillekage. Undskyld. Lillekage. Og det er ikke en Lillekage. Lillekage. Og nu op! Jeg håber, det er en stor kage. Hvorfor lever du? Altså, nu er det sådan, der er mange, der tror, at min far er bøsse af en eller anden grund. Jeg ved ikke lige, hvorfor. Kan du? Du går bare væk fra mig det nu. Han er altså hetero, fordi hvis det ikke var, fordi han var hetero, så ville jeg jo ikke ligesom være ham. Hvordan kan du sige, at jeg er hetero? Altså, du voldtog min mor en eller anden gang, så du fik mig. Altså, det er vel nok derfor. Jamen, det er normalt. Det er sgu da ikke normalt. Er det sådan noget, man gør i England? Ja, vi går en gang i to. Fire gange om ugen. Fire gange om ugen? Ja, det er hyggeligt. Lister dig bare ud sådan på en åben gade og bare finder en dame. Og så en mand. Og så en mand. Ja, så kører den, kører jeg. Virker den? Selvfølgelig gør den. Ja, derfor jeg er glad for det. Kan jeg finde det næste spørgsmål, inden vi kommer for langt ud af den? Nej, men hvad hedder hun? Hun hed Lillekær. hvis du siger Lillekær en gang til. Nej, Lillekær. Jeg elsker dig. Så er kaffepausen over. Det næste spørgsmål kommer fra Victor Jan Køhler. Victor Jan Køhler? Gud, er det en sex video eller? Det er ikke en sex video, det er altså det, han hedder. Okay, Køhler. Sex. Hvad hedder hun? Han. Victor Jan Køhler. Han Victor Jan Køhler. Han køler anden, eller hvad fanden siger du? Hold kæft. Undskyld, kan vi ikke cut? Det er fordi den der navn, Christian. Er det sådan, du har lavet det, eller hvad? Nej, det er sådan nogle spørgsmål. Den anden, det var fandme, hvad hedder hun? Lillekær? Nej, Lillekær! Lillekær? For helvede! Og så kommer der kugler bagefter. Hold kæft, hvad er det for noget? Hvad er det spil, vi har her? Hold kæft! Christian, kan du ikke finde noget ordentligt menneske i verden, eller hvad fanden er det? Og kage, hvad fanden? Han spørger, hvorfor egentlig du er så skør. Jeg ved ikke engang, om jeg behøver at svare på skør. Det spørgsmål. Hvad hedder hun? Kugler? Han? Han er køler, eller? Nej, han er ikke en kylling. Han hedder køler. Nej, hvad hedder hun? Hvad hedder han? Jeg sagde han! Han? Hvad hedder han? Victor Jan Køhler. Victor Jan Køhler. Gå blaskæmp. Jeg tror bare, vi hopper videre. Altså, min far er alt for skør. Nej, undskyld. Hvad hedder spørgsmålet? De spørger, hvorfor du er så sindssyg skør. Er I sindssyg? Nej. Jeg har fedt sår. Er du skør? Det næste spørgsmål kommer fra Frederik Vorsø. Okay, ja. Er det en sø eller? Nej, det er ikke en sø. Jo, det er. Nej! Hvordan staver du? Jeg sgu da ikke, det kan jeg ikke. Nå, hvordan staver du? Er det S-O? Nej, det er ikke en so. Er det S-O med? Er det Christian? Nej. Spørg mig. Jeg ved det. Spørg mig for helvede! Han spørger, hvad det vildeste, vi nogensinde har oplevet. Jeg vil i hvert fald sige, at film de her, du ved, Fatcast episoder med ham her, det er nok det vildeste, jeg har. Ham der, ja, det er godt. Hvad er det vildeste, du har prøvet? Vildest hvad? Nej, ikke det vildeste, det vildeste. Ja, jeg har været stripper, og jeg har taget min tøj af. Kun mit undertøj af. Det vil jeg have en tid til med. What? Jeg har en tid til med. Det næste spørgsmål kommer fra Dorte Foltager. Nej. Undskyld. Det var faktisk sagt forkert. Hun hedder Dorte Foltager. Nej, ikke Dorte Foltager. Hvad fanden hedder hun? Nej, den der navn, det bliver værre og værre og værre. Jeg ved det. Hun er fra Jylland, og fanden jeg ved det. Hold kæft. Jeg ved det ikke, jeg er fuldstændig værre. Jeg er sgu da fra Jylland, hvad fanden er du imod jyder? Hold kæft, prøv at se, jeg laver min gulv til. Hun spørger, hvad vil du gøre, hvis du var... Hold dig, hvad hedder hun? Hun hedder Dorte Foldager. Hun spørger, hvad vil du gøre, hvis du var en pige for en dag? Så kan vi sådan en, hvad her, agurk. En agurk? Ja. Hvad har du tænkt dig at gøre med den agurk? Sådan her. Oh yeah! Det næste spørgsmål kommer fra Freja Sande. Hvis I havde jeres eget tv-show, hvad skulle det så handle om, og hvad ville I lave? Altså, jeg tør sgu da ikke at gå på live tv. Jeg kan snakke med alle. Okay, ja. Så hvis du kom ind og snakkede med Michael Jordan eller sådan noget... Lige mig! Jeg er bedre! Vi kunne jo også lave Fatcast i et tv-show, eller... Hvor fanden skal vi egentlig få pengene for? Nå jo, du kunne blive stripper igen, så kan vi tjene pengene til at lave Fatcast i et tv-show. Og det koster 1 kroner. 1 kroner, kom ind og se dig. Prøv at tænke på noget, I seng. En kron. Ja, jeg ved ikke helt, om folk de gider at drømme om at være inde ved dig, hvor du står nøgen foran dem. Nej, jeg skal ikke pille eller... Den næste er fra Akram Anadri. Han spørger, hvis du fik 3 millioner kroner, vil du så kunne holde dig fra wifi i 3 måneder? Jeg ved ikke, Akwa... Akram... Er det en han? Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke engang huske, hvad fanden han hedder nu. Hun. Han. Hun. Han. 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 Ja. Akwa... Nadri, tror jeg. Nadri. Kunne du ind? Jeg kunne... Oblik. Hakwa, Nadrid. Og hvad så? Jeg kan ikke huske det, Nadrid. Kik!
Jeg gider ikke at lette mig igen. Okay, I put in a bit. Ja, kunne du godt overleve uden internet 3 måneder? Ja. Så kan du ikke se porno mere? Ja, jeg ser ikke porno, fordi den her hånd, den er fuldstændig ødelagt. Det er ikke weekend, men jeg havde fuld for helvede. Det næste spørgsmål kommer fra Mike Nielsen. Hvis I havde en dag, hvor alt hvad I sagde blev lov, hvad vil I så gøre eller indføre? Hvis jeg skal lave lov, jeg vil gerne have masser af kvinder. Masser af kvinder? Hvordan vil du gøre det? Det er fordi, det er min lov. Den næste er fra Bjørn Boysen. Boysen? Ja. Get alive! Jeg bliver lige nødt til at læse spørgsmålet op herovre, fordi det er fandme et langt spørgsmål. Hvad vil I gøre, hvis en klovn med briller, elefantsnabel og en neongrøn afrohår stod bag jer? Jeg slår min ihjel. Med din dildo? Nej, med det. Og med hans nummer. Har sådan rigtig gør rent, du ved. Og så skriver man den der. Ej, det kommer til at gøre ondt. Ja, det går ondt. Det går fandme ondt. Det næste spørgsmål kommer fra Christian Fransen. Hvem er sejest af jer to? Hvad tror du? Jamen, det er jo selvfølgelig mig. Christian. Kig på mig. Kig på mig for helvede. Ja, jeg tror da, han kigger. Er det ham eller mig? Det er sgu da mig. Hvor går du? Du bestemmer. Mig. Stem på mig. Alle sammen. Kommenter lige, jeg er sejst. Kommenter, jeg er sejst. Du bestemmer. Hallo? I vil da ikke stemme på ham. Det er sådan. Nej, det er mig, der er sejst. Det er mig. Det var så alle spørgsmålene for i aften. Jeg sveder kraftede med det. Det er fandme hårdt at filme sådan en episode her, hva'? Skal vi ikke gå ud og køle lidt af, kære far? Godt. Så er vi kommet ud på badeværelset med dykkerudstyr på det hele, og min far er rigtig klar til at lave The Ice Bucket Challenge. Nu håber jeg fandme ikke de der isterninger der vil slå revner i dit skaldede hoved, du ved. Fuck, det er koldt, min tæer! Åh, oh, nej! Hvor fanden, hvad laver du, min bokser? Åh, oh, shit! Nej! En. Nej! To. Nej! Tre. Nej! Åh, oh, shit! Åh, oh, satan! Du fucking svin! Åh, nej! Åh, shit! Er min mobil i bukserne? Nej, okay. Vent lige. Jeg ved ikke, om vi skal filme en gang til. Jeg ved ikke, har jeg tændt kameraet? Åh, det var godt. Åh, fuck min fod! Til det her galskab, der vil jeg gerne selv nominere, hvis jeg ikke allerede selv har gjort det. Rasmus Brohave, Novo Plago-drengene og Benjamin Jønsson. Er du? Hvad fanden laver du? Jamen, jeg fandme er kold, kold. Ja, har du tænkt dig at vaske dig selv med den der? Nej. Jeg har ikke vasket min dag. I må selvfølgelig gerne meget like og dele videoen, hvis I kunne lide den. Eventuelt kommentere nogle flere spørgsmål, vi kan svare på. Og så må I selvfølgelig have en rigtig fortsat god dag. Selvfølgelig tjek også lige linksene dernede i beskrivelsen, du ved, at det der hjerte, hjerte, hjerte. Er der noget, du gerne vil sige, inden vi afslutter? Ja, kold. Are you bad? What? Oh,